Aarhus, 29. september 2014. Det var aldrig nok. Dine regnvåde hænder ned ad mit ansigt. Aldrig nok, skriger jeg, og flyver ud på et betongråt lagen, gispende efter smerterne i øjet. Fra de nyslebne stråler, der i forblindelsens øjeblik viser mig vejen, Aarhus. Du var dernede et sted, men det var aldrig nok. Dine gader tatoveret på min hud vokser røde roser ud, når du banker mig tilbage til forstaden i stød. Ser jeg alle menneskene, spejlet i den forvredne himmel, over parcelhuse, over havet, vil jeg flyve ned til dig, Aarhus. Presse mig uanstændigt op af din asfalthud, krasse hul til mine negle møder dine kanaler, bløder, flyder rundt dernede, Aarhus, men det er ikke nok. Jeg må bestige dine isbjerge og kvæles i havnens dampe, så djævlen i øjnene på Bispetorv graver mig frem til din nøgne hals, Aarhus. Skærer hul på pulsen din, døende, glimtende af mod, bade i dit regnbueblod.